Hej og velkommen til The 64. Velkommen til Elytrafall. Så, vi er igen 1,9 og spiller en map med vinger. Fordi de er ret sjove, selvom de her maps kan være rimelig svære. Men den går så lidt ud på, at vi skal simpelthen flyve gennem de her tunnel, I kan se rundt omkring. Mm. Og så skal vi så skaffe uld, der er for enden af tunnelen. Og så bliver okay. Så en del af det her monument. Ja. Så jeg tænker, skal vi ikke bare... Skal vi ikke tage det samme rør? Jo, lad os det tage okay. Først. Der er flot blå et dernede, kan jeg se, lavet ud af lapis. Så lad os tage den. Hvor er du hen? Er du allerede i gang, eller? Jeg er inde i den. Okay. Wow, okay, der er udfordring på vejen, det lå jeg ikke mærke til. Au! Ja, eller så vil du ikke være det ved at spille. Nej, jeg tænkte, det kan være, at selve snoningen var en udfordring nok, men det skal jeg selvfølgelig ikke kunne sige. Ej, load hurtigere map! Load! Shit! Flyv opad! Ja! Okay. Og forbi her. Dernede, come on! No! Wow! Nah, bro. What? Hvad skete der lige der? Jeg ramte jorden. Lol. Hvad siger du, faldt ud af verden? What the fuck? Wow, der skal jeg ikke ramme. Okay, jeg skal lidt nedad. Come on! Jeg har ikke ramt jorden endnu, det er godt. Hvorfor er verden sådan lidt sådan der? Come on! Wow! Okay, det er en lang tunnel i hvert fald, det er helt sikkert. Au, om en stalaktit, eller en istap, eller hvad fuck det var. Mm. Døde du? Nej, jeg er stadigvæk i live. Lol. Du er da god til det. Det ser du åbenbart ud til. What? Hvorfor dør jeg altid, når jeg rammer jorden, når vi har slået det fra? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er fordi, det er meningen, at den her skal være en singleplayer map eller sådan noget. Og det er så, at man så fucker lidt op, når vi er to. Okay. Ned. Wow. Ellers så skift til kreativ eller sådan noget. Nej, så vil jeg alligevel dø, fordi det falder jo ud af verdenen. Nå, det er underligt. Jeg ved ikke, hvorfor han gør det. Du er stadigvæk ikke død. Nej. Og du... er stadig ikke den samme tål. Jeg er stadigvæk i den samme tål. Det er godt nok lange, de her tåler. Ja. Åh, ikke ramme jorden. Bare flyve. Åh, det minder om jer. Jeg er fucking spændt på Find Nemo 2. Det er den ikke Find Dory? Jo, men det er stadigvæk 2'eren. Fuck, mand. Ah! Hvor langt skal vi ned? Hvor lang er de her ting, så? Cirka 2 minutter lange. Jeg synes, jeg fløjte længere end 2 minutter. Så er det fordi, du fløjte langsomt. Åh, jeg står der rum nu. Ja. Så får du... What?! Så får du et uld. Og så putter du meget gange... Jeg har ikke fået et stykke uld. Jamen det er, når du kommer ud. Jamen jeg er også lige kommet ud jo. Jeg døde. Jamen du skal helt ud af verdenen. Altså sådan, du kommer ind i det samme... Du kommer tilbage til det samme rum. Oh my god. Så er jeg lige fløjet i sådan... 3 minutter. Ja. For intet. Ja. Jeg tror, at jeg dør hele tiden, når jeg rammer jorden, og vi endda slår det fra. Eller døde du ved at ramme jorden? Ja. Okay, så har vi ikke slået det fra. Jeg skal lige komme over den her vrede, jeg har inden mig lige nu. Og jeg fløj så lang tid. Var så god til det. Og så dør jeg lige til sidst.
Arbejde. Load in, verden. Tak. Uha. Uha, ikke ram jorden. Shit. Nej, gå væk med det der skade der. Fuck. Okay. Gennem det her. Har du det hyggeligt derovre, Mikke? Ja, det var fordi jeg var sådan, hvad, en halv blok for at ramme jorden, og jeg svævede bare så langsomt. Ja. Så var sådan, det skal ikke ramme. Det er ligesom den der scene fra den første Iron Man film over. Jeg minder om scenen fra den første Iron Man film, hvor han er ved at teste sin raketstøvler, og han er ved at ramme sine pæne biler. Mm. Hvor han bare står under... Ja, biler. What? Ja, han er Tony Stark, han er billionær jo, så selvfølgelig har han en række af pæne biler. Mm. De lavede sikkert kun den der scene for at gøre det til product placement, men det var nok stadigvæk faktisk en overraskende intens scene taget betragtning af, hvad det egentlig bare var. Bare ham, der var ved at ramme sin bil, og alligevel så var det sådan, ikke rampen, du dør, hvis du rammer de biler. Nej. Fuck, ikke ramme jorden. Det gjorde du. Nej, jeg har ikke ramt jorden. Jeg gør det samme, som du gør, sådan en blok over den eller sådan noget, flyver langsomt. Ej, det var nu. Okay, så går jeg ned, og så kan jeg få lidt fart på igen. Nej! Fuck, man. Det er intens, man. Jeg er bare sådan... helt What? Op okay, i farzonen. Jeg ramte lige en usynlig blok. Hyggeligt. Jeg er vild. Hele min krop er bare spændt. Jeg vil ikke ramme jorden i de her tunneler her. Det er nærmest mere skræmmende end fucking SCP-087-B. Nej, det tror jeg ikke. Ej, det er fucking intenst alligevel. Og det var ret i. Hvis det var så skræmmende, så havde jeg lukket spillet nu. Ja. Fordi 087-B, ja. Hvis I ikke ved det, så mig og Mikke, vi har spillet 087-B til en af vores første Horror Weeks. Shit. Vi har lovet os selv, at vi aldrig rører det spil igen, fordi vi blev bare så fucking bange for det. Er videoen ikke op? Jo, videoen findes endnu, så I kan bare søge efter SCP-087-B på vores kanal, og så finder I den. Eller bare kigge vores Horror Week playlist igennem. Rasmus, ved du, hvad jeg har lyst til lige nu? Skrækspil? Ja. Men det er meget sjovt. Fuck, okay, hvor skal jeg hen? Herned? Er det herned? Det er altid det store rum, det jeg kommer ind i, og så kan jeg ikke se, hvor jeg skal have den. Altså, du lyder bare sådan lille, Yeah. Lille dreng, og sådan, så ved jeg ikke, hvor jeg skal have den. Jeg er irriteret, jeg er trist, jeg er sur. Jeg er ondt i hænderne af at slå dem ned i bordet og ren vrede. Stumt. Jeg ved ikke, hvor jeg skal have den. Jeg prøver at lande en eller anden, bare for at få lidt variation ind i videoen i hvert fald. Jeg prøver dem alle sammen. Wow, okay, det tog hurtigt. Jeg tror, den letteste, det er den hvide, fordi den er mega åben. Altså med hvidt uld. Ja. Og ikke hvidt interiør. Interiør. Hvad for en farve spiller du på nu? Rød. Rød. Den har børke planker, som er indersiden. What? Hele gangen var dækket op af kulblokke. Sådan fuldstændig, så man ikke kunne komme nogen steder hen. Wow, det var tæt på det der. Om så lidt op igen, sådan der. Bedre. Det kan bedre lige. Okay. Skal man trykke to gange nu for at få den i gang? Den røde er smal, men den er forholdsvis let at komme udenom de der udfordringer, der er. Den gule, den er også let. Fuck! What? Jeg fløj der lige igennem, og så... Oh my. Jeg kan godt lide den orange ud. Wow, det går hurtigt, det der. Det gik lige lovligt hurtigt.
Jeg kan godt lide den orange. Den, jeg kan godt lide den følelse, den har. Den ser sådan rigtig egyptisk ud. Det er en meget sjov map, må jeg indrømme. Mm. Der er bare noget der med at flyve. Fuck. Okay, det orange er svært, fordi den tvinger dig til at flyve rigtig hurtigt. Så sådan en undvige ting, det bliver svært. Åh. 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 Sådan kan blive karate master. Oh. Why? Jo. Det må jeg nok sige. Holy shit. Au, au, au. Ikke ram. Fuck. Wow. Åh, det går hurtigt. Nej, lad være. Nej. Der gik det for hurtigt, der kunne jeg klare det. Som man siger. Hva? Shit, shit. Er du både en gule? Ja, det tror jeg har. Jeg tror jeg døde hurtigt derinde i. Ah! Fucking Lella er svær, fordi den har de der nye endertræer i, og de dækker nærmest hele gangen. Du skal tage en røde. Jeg har prøvet den røde, jeg har prøvet den lilla af. Og den orange. Den orange, ja, den er sjov. Den røde, den er svær. Ja, den røde, den er svær. Orange, den er svær, fordi det går hurtigt. Oh. Men til gengæld så er udfordringerne okay at komme forbi. Okay, jeg prøver lige den orange, så. Oh shit. Okay. What? Åh, flyver nok. Hvad? Usynlig blok. Bare flyver langsomt igen. Mest irriterende er, at verdenen ikke låter hurtigt nok nogle gange, synes jeg. Mm, du blev teleporteret sådan, så du kan komme ned igen. Shit! Lort. Okay. Jeg føler, at jeg får psykisk lort i hovedet igen. Nej, der er et eller andet med de her vingemaps her. Ja, de er sjove at spille, men de er virkelig svære alle sammen. Den okay, eneste, der ikke har været, svært, det er den der Mesa What? Racer. Mesa Racer? Ja, Mesa Racer, den der med Grand Canyon. Åh, ej, det var dejligt lidt. Ja, det er nok fordi, vi ikke får insta-kill, når vi rammer jorden, altså. Okay, what? Det irriterer mig fuldstændig nu. Vi har slået det fra! Why? Why though? Why should you do that? Den grønne, den er også sådan forholdsvis let. Okay, den prøver jeg næste gang så. Og klammer okay den hvide i øjeblikket. Wow. Ret i, den hvide er ikke særlig svær. Nej, det er den ikke. Også det, jeg sagde. Den har lidt det samme. Nok igen. Den har lidt det samme problem, som jeg havde ved orange, det er, at den nogle gange går dybt ned, hvilket gør det svært at sådan at styre, synes jeg. Hvad er den hvide. Og det er ligesom det, der gør, den har en udfordring til sig, at den får dig til at flyve hurtigt. Så du kan sådan ikke rigtig styre din fart alligevel. Okay. Dernede. Øj, verden load fucking hurtigere end det der. Der døde jeg lige, fordi verden ikke loadede. Jeg døde lige, da jeg faldt ind i den. Så let må det heller ikke være så. Der var lime. Den anden, det var mørkegrøn, jeg gik efter. Og lime er fed. Ja. Loaded verden. Nå, what? Usynlig blokke. Hader dig. Fuldstændig. Sindssygt. Hvad er det med hende? Bare en nysgerrighed. What? What? Hvordan gjorde den det der? Shit. Hey, Men hvordan i alverden? Shit, sky, væk med dig. Tak. Den skal lige... What? Jeg fik lige et mindfuck af mappen. Jeg kunne se, det var sådan et hul nedenunder spawnen, ikke? Og så prøvede jeg så at flyve derned. Ja. Da jeg så flyvede igennem den, så havnede jeg bare på spawnen igen. Mhm. What? What?
Det er for, hvis du falder ned, og du ikke vælger nogen af mappene, så kan du flyve derned i stedet for. Ja, det kan jeg godt se, men det er bare sådan, what? What? Oh. Nej, jeg er inde i rummet. Jeg har uld. Jeg må ud. Jeg har uld. Yes. Ja. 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 Sig det løgn. Sig det løgn. Det er jeg løgn. Jeg har klaret den, Rasmus. Ja, endelig. Det tog os kun 18 minutter at fucking nå at få et stykke uld. Yeah. Okay, Rasmus. Du er nødt til at komme her. Jeg prøver lige den her. Okay, jeg venter på dig. Ja, det er lyseblå. Ikke ramme jorden, ikke ramme jorden, ikke ramme Rada. Nu får lyst til at se Chowder igen. Chowder er altså også et sjovt show. Vi skal spille nogle skrækspil. Find et skrækspil med Chowder. Jeg kan godt lide, at alle figurerne, undtagen Chowder, var navngivet efter en madret. Schnitzel. Ja, det er tysk. Ja, og trifle, det er en dessert. Og tandoori, det er en krydderi. Ja. Billig krydderi. Hvad nu den der mammut ting hedder? Og det kan jeg ikke huske. Det er en frugt, tror jeg, fordi han sælger frugt. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Grape. Ja, grape. Grapefruit. Kommer du ikke snart, Rasmus? Det tager lang tid at flyve igen. Okay, det går jo umiddelbart. Det er fordi, du forstyrrer mig. Okay, jeg er her. Sæt den der. Hvordan? Der. Boom, bitch! Ololo. Ololo. Sololo. Da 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 da. Da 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 da